Her har vi bruden i off white, en kreation fra designerne David Arasa og Claudio fra modehuset Arasa Morelli. De har designet fodekæden. Og her med blomsterdiademet, som var en gave fra dronningen og prinsgemalen i går. Og jeg kan fortælle, at øreringene er nogle brillantøreringe, som bruden har fået af sin mor i anledning af brylluppet. Alain Cavallier har orden på, Dannebrogsordenen. Og det er, der er kniplinger på ryggen, inspireret af Calais-kniplinger med blomstermotiver i fransk broderi på. Dronningen og prinsgemalen. Nu er bruden klar i våbenhuset, alt skal ordnes. Kongen står klar oppe ved alteret med sine to sønner, som er forlovere. Den flotte halskæde, som dronningen har på, hvis vi ser hende igen, kan jeg da sige. Nu venter vi lige lidt.